3 uger. 3 skoler. 3 aldersgrupper. Jeg synes, det bedste ved sommerskole, det er sikkert at også være sammen med sine venner, for man ser dem næsten aldrig, og så vil man gerne bruge meget tid med dem, og så har man mange ting at fortælle hinanden, og bare være sammen med hinanden hele dagen. Jeg tror, jeg har været den her sommerskole, fordi jeg hørte, det var rigtig sjovt, og det er mange aktiviteter, og lærerne her er rigtig søde, og det prøver at gøre det bedst for dig, når du skal lære dansk. På Bernstorff-Minden er aldersgruppen fra 9 til 12 år. På Vejstrup er aldersgruppen fra 12 til 15 år. På Ryslinge er aldersgruppen fra 15 til 17 år. Jeg synes selv, jeg lærer en hel masse dansk, og det kan mine forældre og venner også høre på mig, når jeg er færdig med det. Fordi man bruger dansk på en helt anden måde, når man er på sommerskolen. Så altså, selvfølgelig har man jo de der 5 timer om dagen og lærer rigtig meget og hjælper en med grammatik eller hvad det nu er. Men også sprogligt, så får man større ordforråd og alt muligt forskelligt. På sommerskolen har vi begynderdansk for folk, der har en dansk forældre, og så for det meste er en fra et eller andet land, som ikke kan tale dansk så godt, eller har aldrig prøvet det før og gerne vil prøve at lære det. Så er der hverdagsdansk, hvor der er folk, der snakker det en gang imellem, men bruger det ikke særlig tit og gerne vil forbedre det. Og så er der skoledansk, hvor der er folk, der plejer at have 2 forældre, der er danske og taler det tit, men bruger det ikke altså i skolen eller har klasser i det og gerne vil forbedre det eller holde det ved lige. Man lærer på en meget forskellig måde, end man måske har lært før. Det er ikke sådan at sidde ned og skrive en lang skrift eller et eller andet. Det er mere sådan ud og så lege. Så gør man et eller andet, sådan, hvor man flytter sig rundt, og så på samme tid lærer man noget. Og det er rigtig sjovt, det kan jeg rigtig godt lide. Det gør læring så meget sjovere. Ja, ligesom i dag, der var vi i gymnastiksalen, og vi ligesom skulle skrive udsagnsord i datid og nutid på nogle billeder, hvor det stod, og det var meget sjovt. Og så efter spiller vi stikbold, så hvis man dør, så skal man sige et udsagnsord, og så er man i live igen. Så ligesom man spiller sport, og så lærer man noget stadig. Aktiviteterne de er rigtig, rigtig sjove. Man spiller fodbold, og så er der bare masser af forskellige aktiviteter hver dag, som man så kan vælge imellem. And only this string and these 2 strings, so you're only playing with the 3 strings above. Right? Du kan være med her, og du kan være. Kan du ikke også? Næsten. Ja, jeg kan godt rigtig lide lære, fordi de prøver at gøre det sjovt for dig. Fordi når du ikke har det sjovt, når du lærer ting, så måske lærer du ingenting om, når du er i klasse. Så jeg tror, at lærerne her er meget bedre end ligesom almindelige lærere på skole i forskellige lande. Og det er ret let at få venner, for hvis du er venner med en, så hænger de også ud med de andre venner, at de har, og så kan du blive venner med dem også. Mange af dem, der er her, de kommer fra internationale skole, og de er vant til, at mennesker de kommer og bliver ved skolen for et år, og så flyver. Det er sådan, man er meget vant til, at lige pludselig så kommer der en ny person eller nye personer, og så skal man blive venner med dem meget hurtigt, og det er sådan meget nemt. Altså maden, det ændrer sig jo hver dag, og man får altid smagt noget nyt. Og jeg synes, at mange af de ting, de laver, er meget danske, som jeg synes er fantastisk, fordi det får man ikke ned, hvor jeg bor i Schweiz. Så det er bare 3 uger af dansk mad og virkelig dansk kultur det hele. Min danske livret, det må nok være leverpostej. Det er sikkert frikadeller med brun sovs. Rødgrød med fløde. Jeg kan rigtig godt lide rugbrød, spegepølse, remoulade og ristet løg på. Hej, kom indenfor. Her bor vi så i 3 uger på sommerskolen, og jeg sov heroppe, og min værelseskammerat sover hernede, og det er rigtig sjovt, at vi sidder og snakker om aftenen. Og her er nogle borde, hvor vi bare kan gøre lidt skolearbejde og sådan.
Og så vores skab, hvor vi kan have alle vores ting. Jeg prøver lige at vise. Her. Lidt rodet. Så ja, her er vi i 3 uger. Ja, jeg bliver bedre til dansk, jeg går på sommerskole. Jeg lægger mærke til nu, her hvor jeg går på sommerskole, hvad det er, jeg gør forkert normalt. Og i dag satte vi kommaer, og så har jeg faktisk forstået det for første gang. Hvis det er, at man skulle måske komme her til første år, så er det intet at være nervøs for. Ja, altså alle de danskere, jeg har kendt, har jeg anbefalet sommerskolen til, fordi jeg synes bare, det er det sjoveste, jeg nok nogensinde har prøvet. Jeg synes, det er fantastisk.